Velkommen til en lille snak med City-chef Michael Kongsmark om udviklingen i Horsens Kommune inden for detailhandel. Velkommen til dig, Michael, og tak fordi jeg må komme forbi. Tak fordi jeg må deltage. Vi har jo et Superliga-hold i fodbold, og vi vil også gerne være i Superligaen inden for shopping. Og hvis man på en eller anden måde kan tale om det transfervindue, som man gør meget i fodbold i januar, så har vi jo Horsens både haft tilgang og afgang, og det er faktisk det, der handler lidt om i dag, som vi gerne vil sætte fokus på. Kan du ikke prøve at sætte lidt navn på de nye signings, vi har fået i Horsens? Det kan du tro, ja. Det ser rigtig, rigtig, rigtig fornuftigt ud i dette transfervindue, hvis vi kan. Lige i sproget herinde i byen, det har virkelig været noget tilgang og meget lille smule afgang, så vi er meget, meget, meget tilfredse. Rituals har jo åbent nu her på hjørnet af Graven og Søndergade. En virkelig, virkelig flot butik. Et lækkert koncept. En stor kæde, vi har fået til byen. Det er virkelig en lækker butik, der er kommet ind med og sætter barren meget, meget højt for byen. Det er skønt, at de har valgt Horsens at få fyldt et stort lokale ud, som vi var lidt spændt på, om kunne dække sig et eller andet. Men det er fedt, at de har landet nu her. Så havde vi en butik, der rykker ud af lokale, Sketches, rykker ned og åbner lidt længere ned af vejen med et nyt koncept. Og jeg har hørt fra fortrolig side, at de kommer med det hele i den nye Sketches butik, der åbner nu herinde så længe. Men i den butik, de rykker ud af, der kommer Rikker jo ind, og de har jo nogle rigtig, rigtig lækre sko og fodtøj til alle aldre, og det synes jeg er rigtig, rigtig dejligt, at vi har fået en Rikers butik også her i byen. Så havde vi jo et lokale om i Hestomsgade. Vi var lidt spændt på efter, at Gorms lukkede dernede, og sidenhen også desværre gået konkurs. Jo. Men at Kessar, de hopper på den, det synes jeg er virkelig stærkt. Altså det er fedt, at så stort en flot bygning og lokale derom bliver udnyttet nu her til fulde af Kessar. Jeg er meget, meget, meget spændt på det, og meget, meget fortrøstningsfuld på, at det bliver rigtig, rigtig godt derovre. Det lyder fantastisk, Michael, og så er der også sket lidt inde i Bytorv Horsens. Det er det. Det er der. Mo Rice har jo åbent nu her. Han har jo et virkelig spændende koncept. Ligger jo i dag i Randers et par steder deroppe, og jeg har haft et par dialoger med ham også. Han har jo virkelig, virkelig spændende ting at byde med. Og han havde lidt udkig på Søndergade til at starte på, men det synes vi ikke, vi kunne lande, så derfor så blev det inde i Bytorvet, og jeg synes, det giver rigtig god mening der, hvor han er kommet til at ligge nu her. Og når vi siger Bytorvet, skal vi også huske Emmas ismejeri, som kommer nu her. Det bliver virkelig lækkert op til sommer, forår og sommer, som lige står for døren nu her. Det kan ikke passe meget bedre. Og så ved jeg, kan jeg jo høre, at der er mange, der er virkelig blevet glade for, at Maggis har åbnet om igen. I graven igen. Altså, det er Max Mami, ja, som den hedder i dag jo. Og jeg kan også konstatere ved selvsyn, at der er allerede en god tilstrømning af mennesker om til. Så det har virkelig, virkelig været godt, at de tog handsken op igen og så har åbent. Og det vi også fornemmer lidt, Michael, det er, at der sker også nogle gode ting sådan på gadeniveau, både i Hestedamsgade og i Kattesund. Kan du ikke bare lige sætte nogle korte ord på det, inden vi lige går lidt til afgang her i transfervinduet? Jo. Som vi lige nævnte, så kommer Kessar om, og så lidt længere op ad gaden kommer jo det gamle retail. Kan vi jo se, at nu er de jo i gang med at indrette derinde, og der ved vi, at der kommer en lækker butik i det lokale også. Vi har jo også en Tupperware, der ligger der nu her, om den fortsætter, eller om der kommer noget andet, det er vi lidt spændt på, men jeg er sikker på, at lokalet dernede også skal blive fyldt ud. Jessensgade ved vi jo så også, at Manhattan åbner inden længe nu her, en accessory for mænd, og så ved vi, at Ildpizza genåbner nu her efter coronatiden op i Kattesund. Så alt i alt er det jo virkelig lækkert med alle de åbninger og de nye tiltag, der kommer. Det er fedt at se det her i byen. Det er det. Det er så dejligt at høre, Michael. Vi har alle sammen brug for noget medvind og nogle positive vinde. Og så hvis vi lige skal komme lidt forbi, hvem vi har sagt farvel til her på det seneste. Ja, vi har jo en enkelt, vi har måttet sige farvel til. Om i Reddersgade havde vi jo Horsens Poolcenter, som ellers var et rigtig, rigtig fedt koncept. Jeg ved, mange unge mennesker har brugt det rigtig, rigtig meget. Også mange sportsinteresserede i Horsens, som også er kommet der meget. Men jeg ved ikke, hvad der er årsagen til det, men
men vi må bare erkende, at, at de har ikke haft så meget medvind, som de burde have haft. Om der er nogen, der tager handsken op og prøver at drive det videre, for jeg synes, konceptet er rigtig, rigtig godt, og byen burde kunne overleve med sådan et, eller burde kunne overleve sådan et koncept her i byen, det er jeg ret sikker på. Men dem har vi må desværre sige farvel til. Men alt i alt, Michael, rigtig vej på den positive side. Og så kan vi jo lige nævne også her til sidst, Michael, at der er Open by Night på næste fredag. Næste fredag? 31. marts. 31. marts med 70'er tema. Sådan. Det er lige noget for os, Michael. Det er for mig i hvert fald. Der er flere af os, der kan genkende og huske tiden. Og i maj er der også noget marked på torvet, ikke? Noget internationalt marked. Og noget... Vi får internationalt marked, ja. Og du... Ja, der kommer lidt HBK, badminton spænding også, ja. Samtidig, så det bliver en rigtig, rigtig god dag. Ja. Så. Det glæder vi os til. Godt, Michael. Tusind tak, fordi at, jeg lige måtte komme forbi i dag, og dejlig og en fornøjelse at høre lidt positive vind, og rigtig god fredag til dig, og weekend til dig, og også til alle andre, der lytter med derude. Vi er Bedst og Forsens.